Michael, nu skal du i gang med din første opstart her, efter du kom til os i efteråret. Hvordan har det været at komme tilbage til AGF? Nå, men jeg synes jo, det har været dejligt at komme tilbage. Jeg synes, folk i omkring klubben har taget sindssygt godt imod mig, og spillerne også, og fansene, og ja, generelt bare alle. Så jeg er sindssygt glad for at være her, og jeg glæder egentlig bare til at skabe en masse nye oplevelser med klubben og med fansene. Så jeg er sindssygt spændt i forhold til, hvad fremtiden bringer, og jeg er sikker på, at vi kan skabe nogle store resultater sammen, men vi skal også forbedre os, og det er jeg sikker på, at vi gør. Er du tilfreds med din start? Du kommer ind, scorer din debut, du får scoret senere på sæsonen. Er du sådan set okay tilfreds med, hvordan det er gået, efter du kom tilbage? Ja, altså man kan altid gøre det bedre, men jeg havde lidt en god start, og så blev jeg skadet, og så kom jeg et halvt efter det, synes jeg selv. Men alt i alt var det en okay halv sæson, men man kan altid godt forbedre mig. Og det er jeg sikker på, at vi gør, og jeg gør i takt med, at vi som hold også forbedrer os den kommende halv sæson. Og din første opstart som seniorspiller i AGF står for døren, træningslejr i Spanien 2 gange. Hvad er dine forventninger til opstarten? Jamen, jeg har hørt lidt, at den første træningslejr skulle være vanvittigt hård, så det glæder jeg mig ikke super meget til. Det er noget med løb og ikke så meget fodbold, men det trænger vi også til. Altså, vi trænger til at komme i rigtig, rigtig god form, og efter en god juleferie, så må det ikke super godt at lige komme i topform igen. Sådan taktisk sportsligt ind på banen, hvad er det, I skal arbejde med, som skal trække jer ind i forhold til opstarten de første kampe? Hvad er det, I gerne vil blive bedre til? Jamen, jeg synes, når vi ser på vores tal fra den første halvsæson, så mangler vi noget offensivt produkt. Vi skaber ikke vanvittigt mange chancer, og vi scorer ikke så mange mål. Så det er helt tydeligt, at det er der, vi skal være bedre, og det er meget inklusiv. Så det er der, vi skal forbedre os. Men det er klart, at vi skal også huske, at vores forsvar har også været sindssygt godt, og det skal vi huske at fastholde. Men vi skal samtidig ligge på i det offentlige spil for ligesom at tage det næste skridt op og vinde nogle flere kampe og score nogle flere mål. Så du glæder dig til opstarten? Ja, selvfølgelig gør det. Det er udover alle de løb, vi skal lave, men ellers så er det fedt at være her, og jeg glæder mig bare, at sæsonen går i gang igen. For jeg tror, vi står godt rustet forhåbentlig til det, så jeg glæder mig.